Løvetælling, fantastiske flamingoer, javaabebad og altædende næsebjørne. Dyrepasser Willy Winding møder mange interessante dyr på sin arbejdsdag. Og det fortsætter. Han har nemlig også en andesgås. Kan I huske Hissiproppen, som i sin iver for at forsvare mager og territorium, ikke gik af vejen for at angribe sin egen dyrepasser? Men nu er det lidt trist, for gåsen er sidenhen gået hen og blevet enkemand. Hunden blev pludselig syg. Der står han der helt alene, og altså, han har mistet sin mage, ikke? Han har mistet sin mage, ja. Sådan lidt mystisk. Hun gik hen og blev fuldstændig blind. Jeg havde lagt mærke til, at hun en dag var kommet ind i nogle af brændenødderne derovre, og havde sine problemer med at komme ud af den igen. Og så et par dage senere, så gik hun op i den ene ende af anlægget, og blev ved med ligesom om at kunne registrere, hvor hegnet var, og sådan noget, og gik imod hegnet og sådan noget. Og så kunne man egentlig bare gå hen og tage. Hun var simpelthen gået hen og blevet helt blind. Man kunne se i hendes øjne, de så lidt mærkelige ud, men det var ikke sådan noget grå stær eller sådan. Det var det ikke. Vi prøvede at give hende noget medicin, for hvis det havde været noget virus, hun havde været blevet angrebet af. Men i løbet af et par dage eller tre, det blev ikke bedre med hende, så valgte vi at aflive. Heldigvis har han stadigvæk lidt af sin gamle kampgejst tilbage. Og han er blevet skrevet op til en ny mage. Men når han er færdig her, så er han også dagens mand. Nu er han rigtig. Han skal bare have ham, Willy. Han øfle. Og Willy bliver fuldt helt til dørs, når han skal videre. Andesgåsen vil være 100% sikker på, at den luskede dyrepasser ikke smutter ind i anlægget igen. Det er sjovt, det er dig, han er fokuseret på, hva'? Ja, det er. Han er egentlig lige glad med mig. Ja, sådan forholdsvis.